Hej, jeg hedder Lars. Jeg har firmaet Glarmester Lars Johansen, og jeg startede det i 1984. I dag er min søn med. Og i 1993 overgik vi til at være aktieselskab. Og vi er i dag har vi 6 svende ansat og en lærling. Og så er der Kasper og jeg. Og så er der min kone Lene på kontoret, som der laver bogholderi. Og vi servicerer kunder, private erhverv rundt omkring i hele landet. Han er så det ikke, men i Københavnsområdet som hovedsageligt. Og laver alt inden for glarmesterfaget. Skifter glas, vinduer, termoruder, forsvarsvinduer. Sætter brugskabiner op i hærdet glas. Laver specielle løsninger. Og alt har en stor bred vifte af moderne ting, vi laver.